Det var bare fordi, at sidste år, der gav jeg mit hjerte til en, som allerede næste dag gav det til en anden. Så i år, bare for at spare mig selv for en masse tårer, så giver jeg det til en speciel en. Man kan jo sige, når man først en gang bliver bidt, så bliver man dobbelt så sky. Og så selvom at jeg holder mig sådan på afstand, så kan jeg godt mærke, at den her anden, hun får stadig med min øjenkontakt. Så tænker jeg, må du genkender mig? Men altså, så igen det et år siden, så det overrasker mig faktisk ikke. Så skrev jeg glædelig jul på et postkort, og så nede i bunden, så skrev jeg PS, jeg elsker dig. Og så tænker jeg bare, jeg er bare sådan en fjols. Men hvis nogen kysser mig, så kan hun nok fjolle rundt med mig igen. Så ja. Sådan var min sidste jul. Jeg gav simpelthen mit hjerte væk, som allerede næste dag gav det til en anden. Så i år, bare for at spare mig selv for tårer, så giver jeg det til en eller anden speciel. Ja, en eller anden speciel. Speciel, ja.